Så er han nede ved hegnet. Hvad siger publikum? Skal vi ikke lige give ham en hånd til at starte med? Han har 100 meter asfalt at bolde sig på. Så det er øjeblikket det sidste hjul slipper rampen. Så er det kun tyngdekraften og ham selv, der bestemmer reglerne. Så se nu her publikum. Værsgo David, vi er klar til dig. Kom op over. Der ramte han rampen, og sådan der slapper han op på 2 hjul. Giv ham en stor hånd, mine damer og herrer. Hvis I ikke har fået taget en eneste brugbart billede i aften, så er det nu, I skal jeres kamera-telefoner frem. 5 tons på 2 hjul, sådan der skal det gøres. Helt ned på enden, og så ligger vi an til blodlanding. Eller næsten i hvert fald. Inde på midten får vi ham. Hvis det her ikke fortjener aftenens største bifald, så ved jeg ikke, hvad det gør. Mine damer og herrer, eksperten bag ret, David Glad!